Vi havde ikke noget kampsystem i huset, før vi gik i gang med den her proces. Vi vil insource alt vores drejearbejde, fordi det blev mere og mere over de sidste år. Besluttede så, at vi ville købe en maskine, integrere en maskine her i huset, og skulle så på jagt efter et passende kampsystem, som passer til vores CAD-system. Valgte så SolidCAM. Især vareforbruget er faldet drastisk, siden vi har insourcet de her emner. Jeg hedder Wolfgang og er teknisk direktør her i virksomheden EY Pipe og medejer i virksomheden. Vi producerer rør til industrimaskiner, som vi kalder det. Det er typisk offroad-maskiner i asfaltbranchen for eksempel, selvkørende landbrugskøretøjer og husdyrning. Vores setup i SolidCAM er, at vi har det her Milturn-modul, hvor vi både kan fræse og dreje på maskinen, som er en tospindelmaskine, og der har vi de mest grundlæggende moduler inde i SolidCAM-systemet. Jeg synes, systemet er bygget meget logisk op. Det er meget nemt at arbejde med systemet, og det er også meget nemt at få tingene kørt over til maskinen, og jeg ved, det som jeg ser på CAM-systemet, det kommer også til at foregå på maskinen. Mest værdifuldt i SolidCAM, synes jeg, det er selve maskinopsætningen, toolkit-opsætningen, som kan ligge som standard, og drag-and-drop template, som jeg bruger dagligt, og som gør det nemt at programmere og hurtigt. Det er meget vigtigt at finde en rette leverandør til CAM-løsningen, fordi når tingene ikke kører, så står maskinen stille, og så kan man ikke komme videre med de emner, man skal levere til kunden. Det har virket rigtig godt i samarbejde med CADSys. Der har vi virkelig fået det, vi har ønsket. Vi har et godt samarbejde, hvor vi har en fælles forståelse, hvordan tingene skal se ud. Og det er det, der er meget vigtigt og et godt grundlag for at samarbejde der. Vi har haft undervejs forskellige ønsker med hensyn til, hvordan vi nemt kan se på maskinen, hvilke værktøjer der sidder på, hvilke savelængder der skal til, sådan at også operatøren ved maskinen hurtigt kan se, hvad han skal stille op. Og det er alt sammen blevet realiseret inden for meget kort tid. Det, som også er en fordel, det er, at supportteamet kender til processerne og ved, hvordan de kan implementeres, hvordan man kan gøre det bedre, hvordan man kan gøre det mere brugervenligt. Og det har vi alle sammen fået implementeret i den eksisterende postprocessor, vi har i dag. Der er en fantastisk support, som kan svare på det hele og svare inden for meget kort tid.